Hej alle sammen, det er Harmon her, og i dag så skal vi spille et spil, som ikke er så kendt som andre. Og her, der er det, at jeg vil gerne spille et spil, som hedder Pokémon Generations. Det her spil, det er en RPG-inspireret spil, hvor at man kan se den i 3D over det hele, og at man kan have en server, man kan komme på, hvor man kan kæmpe mod hinanden. Den er så ikke færdig endnu, og det her spil er heller ikke 100% færdig endnu, men man kan gøre nogle forskellige ting i det her spil, som jeg gerne vil vise jer. Der kommer link ned i beskrivelsen, hvis I prøver det af. Og så i hvert fald, håber jeg i hvert fald, at vi kunne lide den her video. Så man kan være red og blue, man kan være spectator, hvor man kan kigge rundt i banen. Og så kan man have en start Pokémon, som er Pikachu eller Charmander. Så, og man kan give sit karakternavn, hvis man vil det. Men i hvert fald, lad os starte bare sådan almindelig red. Og man kan se, at hvis jeg kigger rundt her og holder højre musetasten nede, så kan vi kigge rundt op og ned her. Og hvis nu, at vi holder venstre musetasten nede, så kan vi kigge rundt omkring os selv. Kan man se her. Det ser sej ud. Og man kan gå rundt ved WASD-knapperne, som man kan se her. Problemet er så dog, at hvis du gerne vil kigge rundt samtidig med, at du går, så kan du ikke gøre det, fordi at lige nu så prøver jeg ligesom at rykke med musen, men det kan jeg ikke. Det går ikke noget videre, så i hvert fald, det er lidt et problem. Men igen, det er ikke færdig endnu, der version, så jeg håber i hvert fald, det bliver færdig med den, så man kan gøre sådan samtidig. Lad os sende en Pokémon ud ved at trykke på tab-knappen, og så kan man se, at vi har en Pikachu, som følger efter os, uanset hvor vi går hen, og man kan også hoppe. Og vi vil gerne have, at den Pikachu, der er den angriber, den der Charmander derovre. Så det vi gør, det trykker en gang på den, og så er det, at Charmander følger efter os, men den angriber os ikke. Så man kan heller ikke hoppe med Pikachu, og man kan heller ikke få træneren til at flytte rundt, men man kan ligesom holde musetasten nede. Altså for eksempel højre musetasten nede, så kan vi kigge rundt sådan op og ned, men man kan ikke kigge til siderne af en eller anden grund. Men vi kan i hvert fald holde den venstre musetasten nede, og så kigge rundt. Sådan op og ned igen, det er det samme. Men ellers så kan man gå rundt med Pikachu ved at trykke på venstre musetasten, man kan se her. Og hvis man gerne vil tilbage, så er det, at man ligesom gør sådan her, og trykker på tab-knappen igen. Man kan også, mens Pikachu er ude, så kan man også, hvis jeg lige kunne komme tilbage til træneren igen, sådan der, og så trykke på ham, og så er det, at man kan gå tilbage til ham igen, og mens Pikachu er ude. I hvert fald, lad os prøve at angribe Charmander og se, hvad der sker. Hvis man trykker på 1-tasten og angriber, eller trykker på ham, så er der den angriber. Og så er der 3 og 4, som man ikke behøver at trykke på ham, for at man ikke behøver at trykke på Charmander for at kunne udføre dem. Og man kan se, at hvad de forskellige ting gør. Hvis nu vi går langt væk fra ham, og trykker på 1-tasten og angriber ham, så kan man se, at den laver en quick attack. Man kan se, at der er 2 ting. Det ene, det er health barn, som er det grønne, og det er, som jeg vil kalde for en stamina bar, som er det gule. Det stamina bar, det er ligesom i almindelig RPG-spil, det er, at den, når man bruger et angreb, så er det, at den bruger lidt stamina, og så er det, at man kan, eller så er det, at den bliver sådan genoplivet, eller genoplivet, den bliver healet. Vi ser her. Så nu kan man bare spamme hele tiden, men ikke så meget, sådan at det bliver slut af det. Man kan se, at man kan bare spamme knapperne, men ikke altid. Og så tænker man nu, hvad nu hvis man får den her Charmander til at besvime? Det kan vi jo lige gøre. Gerne døde lige nu. Eller svin hedder det. Svin. Sådan. Dø nu. Sådan der. Så kan man se, at den er fint ud. Eller den er besvimet. Man kan se, at dens øjne er stadigvæk ud. Så den er ikke død. Men i hvert fald. Man kan se, at den er der. Og ja. Der er ikke så meget mere af det. Så hvis vi lige tager tilbage til træneren her. Og igen. Der er ikke så meget mere i det. Vi kan lige gå tilbage igen og disconnect, hvis vi trykker der, og starte med blue, og så have Charmander, og så lige gå igen,
Så kan man se, yeah, der er Gary. Og så lige få Charmander derude. Jeg angriber den næste Charmander her. Og så angreb han. Nej, angreb nu. Oh, lag. Nå. No. Wow. Okay, vende. Åh, den sætter angrebet ned på den. Bilen er det for et angreb. Vent. No. Okay, vende lidt. Det er sikkert Amber eller sådan noget. Og det der, det er det Scratch. Det, og det er Flammekast eller Amber eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvad den sidste gør her. Smokescreen? No. Åh, fedt! Men nu holder jeg bare bunden lige nu. Jeg ved ikke, om det er en bug eller ej, men... Må se, hvor meget stamina den mister. Så er det nemlig der. Og så kan man få Ants angreb til at gå nedad ved hjælp af den her. Så... Ja, det var det. Og man kan se, at den har fået faktisk... Den har ild på sig nu. Men ja, så meget mere der ikke i det. Så ja. Det var en hurtig video. Tak fordi I så med. Og igen, der kommer en link ned i beskrivelsen, hvis vi prøver den af. Og jeg håber, at vi tjekker den ud. Så vi ses den næste gang. Peace!